Jeg bliver sgu så rørt, når jeg tænker på, hvem I er, og hvor stor en betydning Muskelsvindfonden i virkeligheden har for, at det her samfund ikke glemmer at opføre sig ordentligt. Der kan være svære tider, men hvis du spørger, hvorfor Muskelsvindfonden og mig, så er det fordi, Muskelsvindfonden er en konstant påmindelse om, hvad livsgnist, livsglæde egentlig er. Men hvis man satser på det, man kan, og det, man ved, og det, vi har at tilbyde, så kommer man langt. Også selvom man kun er ganske få medlemmer. Der er aldrig et eneste politiker, der har spurgt mig på Christiansborg, hvor mange medlemmer har Muskelsvindfonden. Og de tror, vi er 100.000. Når du har med sådan store ting at gøre, det ved Bjørn egentlig mere om, ikke om. Det er et spørgsmål om at have en naturlig gang, selvom du har skidt i bukserne. Altså, du skal have noget. Det er helt sjovt, det hele kommer til at handle om sådan noget nu. Altså det. Og du var medstifter, Jette. Er det dig, eller er det Evald, der er vanvittig? Altså, det var helt klart Evald. Jeg bakkede bare op. Hvad betyder frivillighedsprincippet for fonden? Jamen, det er rygsøjlen i den her forening. Eksistentielt, så er der jo nogle psykologiske valg, som nok har været de samme til alle tider. Det er, om man bruger sit liv, eller man ikke bruger sit liv. Der er ikke noget, der tyder på, at der er sammenhæng mellem grad af handicap og livskvalitet. Livskvalitet har noget at gøre med, hvad man selv griber fat i, og hvad man gør med sit liv.